Lige gående. Skud ind med en CD. Så ligger Cindy sat med op i min seng. Cindy, I er ikke her det der, vel? Hvad fanden, men nu skal det der sengetøj bare vaskes. Prøv lige se. Der var hundehår for alle pengene der. Cindy, for fanden. Er den blødere end din eller hvad?